jeg snakke lidt om vores vandalarm, som vi har inde i de her skab her. I den her lejlighed findes det inde i et rum, og i andre lejligheder der kan man finde det inde i badeværelset, hvor det er en lem, man åbner. Vandalarmen ser ud som den her, og der er et batteri i, som man skal huske at tjekke. Måden man kontrollerer, om en vandalarm den virker på, det er ved, at man tager en fugtig serviet, og så lægger man vandalarmen på. Så begynder den at larme, og så er man klar over, at den virker. Ellers når vi er løbet tør for batteri, så begynder den at bippe højt, hvor den kommer med et bip en gang imellem, og så ved man, at man skal have den op. Vandalarmen den ligger inde på gulvet, inde i det her skab her. Og der er det, at fra starten af har der været en snor i, hvor den sidder på en af rørene. Og der har vi desværre set, at når VVS'eren har været her, så er snoren røget af, så den ligger nede på gulvet dernede. Og så må man så forsøge at fiske den op, hvis VVS'eren ikke har gjort det for dig. Og den sørger så for at hejse ned igen og ligge nede på gulvet. Og det vil sige, i tilfælde af, at der er noget vand, der kommer ud fra nogle af rørene, så begynder den at hyle meget højt, og så kan man tage aktion på det.